Velkommen til denne video omkring O-løb. I har nu set første video til dette forløb, og vi vil nu her forklare, hvordan et O-løb fungerer, og hvordan et kort og kompas fungerer. Som I kan se her, har vi et billede af et orienteringskort, og det er en detaljeret gengivelse af virkeligheden i form af farver og symboler. Her er målestoksforholdet vigtigt at være opmærksom på, og det angiver forholdet mellem en længde i terrænet og en længde på kortet. Du kan bruge det her forhold til blandt andet at vurdere afstanden mellem to poster. For eksempel betyder målestoksforholdet 1 til 10.000, at 1 cm på kortet svarer til 100 meter i terrænet. Og her på kortet kan du også se, hvor de forskellige poster ligger. Her har vi for eksempel post 1, post 3. Så på den måde kan man se på kortet, hvor de er placeret i landskabet. Et orienteringskort er altid tegnet, så nord er opad og syd er nedad. Ofte har kortet en såkaldt nordpil, men ellers kan du nok se på teksten, hvilken vej der er opad og dermed nord. For at finde nord kan det være praktisk med et kompas. Det behøver overhovedet ikke at være et avanceret kompas, det skal blot have en kompasnål. Og vi vil forklare lidt om kompasset senere. Ja, så er vi kommet til signaturforklaringer. Farven sort, den har altid de faste ting, såsom huse og veje. Farven blå er altid vand, alt med vand, som søer, moser og grøfter. Farven brun er højdeforskelle, for eksempel. Farven grøn, det er skovområder, hvor træerne står med stort mellemrum, men en anden farve eller en nuance af farven grøn kan også bruges til at fortælle, hvor tæt skoven er. For eksempel i den mørkegrønne farve kan du ikke løbe, men du kan måske kravle. Farven gul viser åbne områder, for eksempel marker og heder. Ellers så kig godt på det her billede, hvor der er nogle forskellige signaturforklaringer om nogle forskellige ting, der kan være på et kort. Så har vi et lille billede af, hvordan en post ser ud. Og som I kan se her, så er det en trekant, hvor der er en hvid farve, og så en lidt mere skrigende farve, en skrigende orange, så den er let at få øje på i skoven. Så det vil sige, at posterne er altid nemmere at se i terræn, da de ser sådan her ud. Og inde i posten, altså inde i her, der vil der hænge en lille klipper, som har et forskelligt mønster ved hver post, så man kan kontrollere, at man har været ved de rigtige poster, og har været ved alle posterne til sidst. Det er også en lille mulighed for lærerne at kontrollere, at eleverne ikke bare har klippet ved den samme post, men har været rundt ved alle forskellige poster. Ja, så er vi så kommet til kompasset. Og kompasset det har en kompasnål, der altid peger mod nord, når kompasset holdes vandret. Ved hjælp af kompasset kan du altid retvende kortet, så nord er opad på kortet, som i samme retning som kompasnålen. Og derved kan du finde vej, eller ud af hvilken retning du skal gå. Og her kan du se, hvad der er kompasnål, hvad der er nordpil, linealen på selve kompasset, en marspil, som viser hvilken retning man går i, og nogle nordlinjer, så man kan ligge på kortet og se, om det er den rigtige vej.